Okay, nej, Vi går op på lyden. vores sko, sådan. Du Okay. kan også bare... Ja. Jennifer, Kasper, Laura. Nå, er du i gang? Ja. Nå, okay. Wow. Okay, spørger du først. Okay, hvem af os tre, tror du, spiser flæskesteg til jul? Spiser ikke flæskesteg til Jo, jul. undskyld, så ikke ikke- flæskesteg. Det er ikke flæskesteg. Ja. Det vil sige, der er en af jer, der ikke gør. Mm. Det er dig. Nej? Ja. Hvorfor tror du det? Det ved jeg ikke. Det er bare sådan, hvad jeg kan aflæse. Ja, okay. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg spiser flæskesteg. Nå. Ja. Hvem tror du? Ja, det er faktisk mig, der gør det. Der er Nej, ikke. Ja. du skulle gætte for, om det var dig Nå, eller mig. undskyld. Okay, videre. Nej, okay, næste spørgsmål. Hvem af os har efternavnet Wohner, som er tysk, tror du? Det er da også hyggeligt. Det Ja. er jo lidt et gæt. Som er tysk. Nej, Det er ikke Laura. så dig. Ja, det er faktisk mig. Hvem af os tre er musikalsk, tror du? Instrument eller sang? Bare Bare generelt. Ja, bare generelt. Bare generelt. Ja. Det er dig. Ja, hvorfor tror du det? Det ved jeg ikke. Nå, yes. Godt Intuition. God intuition. Og så sidste spørgsmål. Hvem af os, tror du, har gået på privatskole? Det er rigtig fint, når man siger det sådan. Nå. Altså bare ikke gæt. Ja, der kommer nok lidt fordomme. Ja. Så er det gæt på det dig. Det er ikke mig. Det er ikke dig. Nej. Ja, så er det sådan lidt. Det er helt underligt, det Ja, her. dig så? Nej. Nej, så er det dig, nej. Ja, det er mig. Ej, det er svært. Ja, det er jo så. Nå, har vi flere? Nej, det var Ja. bare det. Tusind tak. Tak skal du have. Hvad skal I bruge den til siden?